Ja. For satan da, Alex. Ja, tak. Åh. Nej, den er slap. Fuck. Ja, Alex. Så for satan da, så har vi chance nummer 2. Hold da kæft, den er stor. Fuck, den er stor, Alex. Oj, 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 oj. Jeg er helt rolig. Jeg skal bare stramme brems på lige nu. Fuck, kan du ikke lige tage nettet? Min øje, okay. Skal vi lige... Hold da kæft. Alt det ryster lige nu, bag. Lad os lige finde et sted, der er lidt bedre. Ja, lige nu så skal jeg bare lige... Den går bare ind i brinken lige nu, min ven. Fuck, jeg er shaky. Jeg tror, hvis du kan komme her, hvor jeg står med min fod, det er nok det bedste, for der kan du komme helt ned til. Ja, inden mig. Jeg vil gerne have den ud af den kant der. Ej, den er flot. Ej, den er flot. Ja, op fra min skov. Ej, den er flot. Den er flot. Den er... Hold kæft, den er flot. Høj. Ej, der er dybt her. Den kommer her. Kommer der. Kommer der. Ja! Hvad er det vildt? Fuck, bro. Holy shit. Holy shit, man. Nej, hvor er den flot. Kom op med dig. Ja, jeg har dig. Ja, er du der? Der er den bare lige her. Nej, hvor er den flot. Nej, hvor er den flot. Fuck, bro. Nej, hvor er den flot. Holy shit. Holy shit. Nej. Så du. Ej, den er flot. Kæft, den er flot. Ej, den er stor. Hvad tror vi, den er tæt på 10 af den, ikke? Den er lige omkring 1 meter, tror jeg. Måske lige knap. Ej, den er sådan lidt viklet ind i... Så er du. Den har sådan rettet åbnet og rettet den her springring ud, den her. Ej. Jeg sidder også bare lige i saksen, den gør. Fuck, alt det ryster bare, bro. Min sko er totalt soaked. I mean, I appreciate it, my friend. Jeg værdsætter det virkelig. Ej, hvor er den flot. Ja, det er helt vildt. Jeg ser en hale, mand. Ej, hvor er den stor. Det er en fisk. Nul. Hvad går den ud til derude? Det er knap 90, eller sådan noget, ikke? Jo, 91. Ja. Men boy. Ja. Så 91, 92. Åh, kæft, mand. Ej, hvor er den flot. Ej, Helt vildt. flot. Ej.
Ja, du står bare lige i knæhøjde eller sådan noget. Det var bare blevet rundt til den. Ja, det var der, jeg stod jo. Nej, den er flot. Hold kæft, den er flot. Ej, stå med dig, du. Ej. Wow. Så. Fuck, det var vildt, bro! Sindssygt. Og så lige oven, den var større end den, jeg mistede tidligere i dag. Uden tvivl. Den der, det kunne godt 7-8 kilo vil jeg skyde den til. Nej! Sindssygt. Nej! Hvor var det godt. Fuck, Tak for hjælpen, mand. det er så let. Men jeg kunne også godt se det der, da jeg først så den, der er man nødt til at... Ja, det er jo bare en tur i